Der kommer nogen bag os. Der kommer nogen bag os? Jeg synes lige, det lød som om, der var skud herude bagved. Over fra husen af. Ja, det er der. Det er der også. Ja. Bilen kommer igen. Kører lige herinde af. Nu skal den plukkes i stykker. Nå. Ja, der er en, der står. Bilen kommer herop. Wow, sat. Hvorfor er det den bedste fart? Jeg har ham nede ved stenen, vi skal passe på. Ah, for helvede. Jeg kigger. Hvor er det fra? For helvede, jeg har også nok. Arh, pis. Patrick. Jeg er i gang med at leve op. Lundskan lever lige dig, og nej, det gør han ikke. I kommer herom, står i siden for herom. Bo, kom herom. Kom bagfra os også. Han sidder nede ved stenen og holder øje. Der er ikke nogen, der har noget smager. Åh, de kommer også bagfra ved 330. Der løber de faktisk her henad imod nu. Ja, rundt om. Tilbage igen, tilbage. Jeg bliver nødt til at medic. Åh, lad være at skyde mig. Kom nu zonen. Ja. Han ham der. De kommer lige overfra. Nå, de sten der. Det er over ved træet. Ej, ved siden af os, ved siden af os. Jeg har en gruppe sten her. Au! Til højre for os. Jeg kan ikke se dem over til højre. Hvor er det? Der var bag et træ herovre, tror jeg. Jeg kan prøve at holde ind imod jer. Hej, der ligger herovre. Au. Er I begge to nede? Nej, jeg er sgu ikke nede. Der er en bag tre lige foran dig, Luder 240. Ja, jeg tager ham lige. Jeg tager bare lige noget med det. Der er tre ud over os. Ja, vi vinder den her. Kom på drenge. Jeg har en herude i... Han løber, ligger herude i græsset. Jamen, er de døde? Nej. Lige foran mig ved tre. Ej, lige foran mig et eller andet sted, der ligger han og kravler. Var der ikke en foran mig også? 255, der står 2. Ser det ud til. Og jeg har en her foran mig et eller andet sted. Hvor fanden bliver de af? Jeg kan se dem. Ej, jeg kan se en der kravler. Jeg tager ham. Ja, det er godt, det er god. Det var hans kammerat, der stod skud efter dig. Ja. Jeg fik ham, der skud efter dig herovre fra den anden side. Der er vi tilbage. En mere tilbage. Ja. Var det ham, der kravlede? Kan du ikke bare kravle ud med det hele? Kravle ud med det hele, eller brug som bait eller et eller andet. Han kan ikke livet op alligevel, jo. Kom nu ud, så kan se, der er skud efter dig. Han er her over mig. Er han over ved dig? SV et eller andet sted her, synes han var. Det er ham, der skal løbe. Kom nu. Men han var derovre. Jeg synes han var derovre. Jamen det er han jo også, han er lige fremme for Lundsgaard et eller andet sted, hvor han var. Har du ikke nogen hånd nede? Ja! Nøj, jeg tror jeg... Han er her et eller andet sted. Åh, oh. Jeg blev kastet tilbage. Hvordan kaster han fra? Han er om der! Nej! Ja, der, ja. Han var der. Lige frem. Jo, ja. Lige frem nede i bakken der. Ja, der. Der. Han ser ham kravler. Ja. Ah, var det godt. Han har ikke øje på dig. Nej! Yeah! What? Oh, helvede, nu slapper I af. Dan! Fuck, det var godt spillet det her, drenge.
570, og der er 4 andre.